I Japan er det muligt at lege en... I Japan er det muligt at lege en... Vældig god start, Christian. Vældig god. I Japan er det muligt... For søren. I Japan er det muligt at lege en mand, der kan komme og se sørgelige videoer med dig. Hey. Shh. Jeg er hos dig. Hej alle sammen og velkommen til den nye serie på RNC-kanalen, som kommer til at hedde Kendte Videoer. Den kommer til at lægge sig lidt op af Kendte Vlogger-serien. I den her serie der vil jeg lægge vægt på videoerne i stedet for YouTuberne. Husk endelig at like, del, kommentere og subscribe, hvis I føler, at jeg skal fortsætte den her serie. Den første video, vi skal kigge på, er Steves Ja Ja. Reza, vi skal have fundet på en ny sang i det. Ja, ja. For fanden. Ja, ja. Ja ja. Hey! Det er så svært at være producer de her dage. Han synger blandt andet, hvor min dame, hvor min smøg, hvor mit alkohol. Ja, altså, når man leder ud i ørkenen, så er det altså fandme lidt svært at finde. Den næste video er for sig, som lavede Gangnam Style. I starten er der først lyd efter 10 sekunder, så lad være med at skrue lyden op. Ligesom jeg gjorde. Videoen handler blandt andet om en dreng, der gerne vil imponere piger med hans fantastiske dans. Jeg viste sangen til min kæreste, og hun var bare sådan, wow, hvor danser han godt. Nå, kan jeg måske ikke danse godt, eller hvad? Jeg havde ikke forresten det der, når der står en flok mennesker på en rulletrappe og ikke vil give plads til jer. Flyt jer! Nej! Seriøst, please, flyt jer. Det jeg hader ved sangen, det er, at han hopper mellem koreansk og engelsk hele tiden. Det vil være ligesom, hvis en lærer snakker sådan her til sine elever. Okay, drenge og piger, i dag skal I... Ja, den sidste video er fra Matthew Santoro, der har lavet den her video om 50 fantastiske facts. Blandt andet så findes der 500 måder at tilberede kartofler på. Jeg kender ingen af dem. Jeg vidste ikke engang, at det her, det var et fad. Det der, det er ikke en spand. Det er en... Hvad fanden er det der? Prøv seriøst lige at se mig i køkkenet. Nu åbner du kæft. Ej, fuck. Skat. Nej. Hvad fanden laver du? Oh my god! Det var alt, jeg havde for jer i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig noget, jeres ophold. Hvis I gerne vil have flere opdateringer frem, så er I velkommen til at følge mig på Instagram og Facebook. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Jeg brugte jo 2 store puder som babser, og så stod jeg ellers og viftede med røven, du ved, foran spejlet. Og så banker det på døren, og så kommer hele flokken af mine venner ind og ser mig sådan stå og vifte med røven foran spejlet. Og hvad gør børn i den alder? De går jo selvfølgelig ud og henter alle de andre, så de også kan se mig. Hey, Christian har klædt sig ud som en pige. Nej. Det var ikke nemt at overbevise mine venner igen, at jeg var okay.